Første rotationsbevægelse sker, når barnet trænger ned i bækkenindgangen. Den består af en fleksion, hvor barnet flekterer hovedet, så hagen trænges ind mod brystet. Fleksionen gør, at den smalleste del af caput kan trænge ned i bækkenindgangen. Caput er placeret med sutura sagittalis i diameter transversalis. Kvinden er i den latente fase af fødslen, og orificium dilateres gradvist til 3-4 cm. Anden rotationsbevægelse sker i den cylindriske bækkenhule. Caputs dybeste ossøse punkt går igennem spiner og er næsten nede på bækkenbunden. Orificium er fuldt dilateret, og fødslen er i den aktive fase. Sutura sagittalis ses rotere fra diameter transversalis til diameter rector. Tredje rotationsbevægelse sker, når caput bevæger sig under symfysen. Orificium er udslettet. Caput ekstenderer fra den flekterede position for at lette vejen gennem bækkenudgangen, hvorefter caput fødes. Fjerde rotationsbevægelse sker efter caput er født i en diameter rector. Caput roterer til en skrådiameter for at komme i plan med skuldrene. Femte rotationsbevægelse er den ydre rotation. Barnet drejer skuldrene i en diameter rector. Caput drejer med og ligger nu i diameter transversalis som udgangspunktet i bækkenindgangen. Den forreste skulder fødes, hvorefter bagerste skulder følger med.